Hej og velkommen tilbage til Training Quest del 2. I første del fik vi løst på opgaver og main quests. Alle de her forskellige her. Og nu er vi så kommet i del 2 her. Og vi har ikke nogen åbne side quests. Lad os bare komme i gang. Jeg må prøve at finde en stærkere bue, fordi ellers så bliver det kun melee, og det har jeg ikke lyst til i længden. Det er også rom. Thank you. I was in a bit of a scrape there, I'll admit. Thank the god Hermes you came along. Det var en meget nem quest, den her, hva'? 1500 guld, det er ikke dårligt. Experience swine. Shrine. Jeg ved, man kan den swine. Han er ikke for kløgtig af ham, det andet rammer kun træet hele tiden. Der var en bedre bue måske. Nej. Ja, 5-14, den er bedre med 3-6 fire damage, den tager jeg. Så har jeg spyd i stedet for. Hvad giver mest skade ind i, når se engang? 15-28. Nej, ja, selvfølgelig. Spyd. Der steg vi igen. Selvom man går ind i menuerne, så pauser den ikke spillet, så man kan godt blive angrebet.
2 i dexterity og 3 i træet. Der. Vi skal sådan set den vej, så vi lige har udforsket resten. De er hårde, de der. Skider man den der. Og lad os se, hvad han vil. Traveler, please, you must assist me. A strange illness afflicts many in my town of Tegea, and I was sent to retrieve medicines. I have them in my cart, but now the pass ahead is held by satyrs, led by one of their fierce champions. Ja, det kommer jo ikke. Vi får en potion og 350 experience. Nå ja, det er jo også noget. Hvor var han ryddet? The way is clear? Good. Well, I'll be moving on, I suppose. Here, have this for your troubles. Tak, tak. Ja, så kom videre. I know it's dangerous here, but I can't go home. My daughter was supposed to be married. Alas, her dowry, a fine gold necklace, is in the claws of crazed demons who smashed my cart and ran off. En relic shard of 400, det er fint.
Og lige dem udenfor først. Der er et utal af forskellige monstre i det her spil her. Så det er ikke de samme, der løber på hele tiden. Nicholson. Helskeden. The necklace! Oh, may the goddess Hera bless you! Der er en Battle Marker Shrine. Det er noget af det bedste, man kan få. Så går det stærkt. Og den er meget kraftfuld. Og steg vi igen.
Og rejse lige af det her rum. Sådan, så kan vi få Nightmare med. Den flyvende haletusen. Man kan styre sin pet ved højreklikke, så kan man sætte til aggressiv, normal, defensiv eller fjerne ham, selvom så aggressiv. Sådan. Vi skal normalt den anden vej, men vi skal lige have ryddet. Nightmare er rigtig god, fordi han har det med at undgå 35%, tror jeg, af både slag og pile. Så det er næsten hver tredje gang, han ikke bliver ramt. Så var der vist ikke mere. Nå. Så var lidt Nightmare bliver skadet. Det er ret voldsomt. Den er nej, jeg er kommet for Nightmare. Skære ned. Der er mange flere. Gang i den her. Og nu er de efter nøgnen med, kan jeg se. Nej, der røg han godt nok. Jeg var for meget gang i den. Tilbage med nu.
You have no more room. Ja, selvfølgelig har jeg ikke det. Lad os en gang her. Så kan man smide en bord, og så en portal, og så gå tilbage til start. If you're going out there, don't go unprepared. It is not safe. Buy what you need here. Åh, den er faktisk... Åh, nej. Skal lige stå rigtig sådan der. Nej, den er ikke noget værd. Lad os se, vi har ringen her. 10%. Ja, det er jo lidt lige meget, hvad man vælger her. Gør vi sådan der. Der er jo 15 af dem og 3 af dem der. Goodbye. To you. Relics og charms. Det her det er en relic. Og de kan forbedre ens udstyr. For eksempel den her står der, den kan enchant all weapons. Så jeg kunne tage og højreklikke den og sætte den op på her, hvis det var det jeg ville. Så vil jeg så få 6% lightning damage ekstra, og electrical burn damage, og 1-7 lightning damage oveni. Jeg kan også vente, og så bygge den ud. Altså det er 1 ud af 3, den her. Det vil sige, hvis jeg får 2 mere, så har jeg en komplet charm. Jeg ved ikke, en charm, den her charm. Ja, det er en relic, ja. Og så kan den bruges til andre ting også, det kan vi komme ind på senere. Jeg kan også vælge at gøre det nu, bare sådan her, men det, jeg tror nok hellere jeg vil gøre det på min bue. Jeg venter nok lige med at se om jeg kan få en bedre bue, fordi man kan godt få den charm tilbage, eller relic, men det koster penge, så vi venter lige med det. Here I keep you. Det kan ikke rigtig betale sig i starten og forbedre sine ting for meget, fordi man skifter det ud så tit til at starte med. Der er allerede en bedre bue der. 15 light leaf. Ja. Og 63 health, det er noget bedre, men jeg har bare ikke råd til den. Den koster 14.558, vil jeg lige tage på. Hvad får jeg for den? Nej, ikke noget. Nå, så det må vi nok lige vente med. Vi kan få noget bedre armor i hvert fald. Til 1787, det ved vi godt af. Og en bedre gryde. Og så en gang her. Det gør vi. Nej, det er ikke rigtigt det værd, for den har 7 intelligence, det vil... Den kan se her, der er damage på second, hvis det ikke er faldet. Nej, det gør den så ikke. Men det falder alligevel meget. Nå, intelligence, undskyld, det skal vi ikke bruge til en skid alligevel. Så lad os bare gøre det lightning resistance der. Sådan der. 10. Nej. Dem havde vi. Vi fortsætter. See you again, I hope. Dårligt sted at stå inde i midten her.
Når man hører den lyd der, så ved man godt, det er ved at være sidste udkald. Ej. Åh, så kommer der bare en ny. Sådan. Sådan. Og så en gang. Nå, de bliver ved på hvor vi er. Nå, der er ikke noget, vi har misset der. Nå, okay. Så er vi ved Spartan Warcamp. Det skal vi bare få en rigtig mand her. Ja.
Hold it there. No civilian gets in to see General Leonidas, especially when he's in a council of war. Well, look. A particularly savage centaur named Nessus has killed several of our farmers. He runs wild in the Pelena Valley. We don't have the men to send after it right now. Oh. Kill the beast, and I'll see you get to speak to Leonidas. Han er stået lige der. Det her, det er en ny en figur. Reclaim a relic. Reclaim an item. Det her, der kan man enten få lavet en artefakt, man kan bruge her. Det kan vi komme ind på senere. Eller også så kan man, hvis man havde sat en relic eller et eller andet på, så kan man smide den der, og så kan man få den ene eller den anden tilbage. Du kan ikke få begge to tilbage. Så det er enten eller. Apollo, watch over you. I'm busy enough supplying the Spartans. Hurry, what do you want? Okay, det er en endnu bedre hjelm, den der. Sådan. Goodbye. Det er den her person er mere til melee-våben og så videre. Spyd, tror jeg også, han har. Buer og spyd og så videre. Jeg kunne egentlig lige se, om han havde en bedre bue. Nu er vi her. Nej. Okay. Og den her person, det er mere, hvis det er, yes, hvis man er en mage, altså med stave. Så har han sådan noget. Hvor er det der udstyr til? Good day. Men det er ikke for os, så vi skal videre. Og dog, jeg tror, vi stopper her. Det må være nok for den her gang. Så tak, fordi du kiggede med, og vi ses bare den næste.